Hei, i dag skal vi lave en maver med rød-orange bagkrop. Det kan jo være en fantastisk triggerflue. Som I ser, så skal vi jo bruge et par forskellige materialer her. Vi kan starte med lige at gå igennem dobbingen. Det er en sådan fluorescerende orange med noget rød vanlig dobbing indeni. Jeg bruger cirka 1/3 dobbing og 2/3 flash dobbing. Og på den sorte til hovedet er det modsat, der er det cirka 2/3 sort, og så 1/3 done flash dobbing. Så sætter vi egentlig bare i gang. Der bruger jeg T-hooks størrelse 12 i standard dryfly. Jeg synes, det er vældig bra krukker, han laver her. Eller han sælger. Han laver den jo ikke, han sælger den. Der starter vi med at køre ind noget rød bindetråd, og der kører vi ind sådan ret der ved krogspidsen. Sådan. Ja, det var lidt for lidt. Der sætter vi ind en orange form. Du kan sikkert også bruge rød form, eller jeg har nu bare valgt at bruge orange. Jeg synes orange er en vældig god farve for... Ej! Hvor starter vi for farve? Helvete altså! Hej. Hej. I dag skal vi lave maveren med rød-orange bagkrop. Jeg synes, den er vældig fin. Den får sådan en skikkelig fin farvespil. Jeg skal vise lidt mere om dopping, jeg bruger. Det er en sådan fluorescerende flash-dobbing med rød, vanlig rød dobbing indeni. Og det blander jeg bare sammen. Og der bruger jeg 2/3 flash og 1/3 rød i denne her. Til hovedet så bruger jeg det modsatte. Der bruger jeg 1/3 flash, done flash, og så bruger jeg 2/3 sort. Vi skal bruge to forskellige farver og tråd. Vi bruger en rød og en sort, og vi starter med den røde. Den kører vi ind akkurat, sådan så den rammer krogspidsen der. Det er cirka længden på bagkroppen, vi skal lave. Så der sætter vi ind den. Orange formen under her, sådan. Og den sætter jeg bare ind sådan lidt løsligt, altså. Det hjælper jo alle sammen til at flyde lidt bedre. Det var ret svært gigant. Sådan. Jeg tror lige, vi kører ind det der. Jeg tror, der holder på at gå gigant. Nu skal jeg passe på krogspidsen. Sådan. Og så tager vi den rød-orange dobbing. Jeg fugter altid fingrene godt, når jeg bruger dopping. Så får man den hakket strammere på. Og så kører jeg på en, ja, helst 3 gange. 3 lag med dopping. Der bliver det ligesom skikkelig stramt og fint. Og jeg kører på tyndere og tyndere lag for hver gang jeg dopper.
Der bliver et helt utroligt farvespil i den orange-røde topping. Altså, jeg synes, det ser vældig meget ud. Og så skal vi prøve at ramme, at den er højst på midten der, sådan som en var. Så brætter vi simpelthen foamen over. Foamen, den hjælper jo til med to ting. Den ene der, den flyder fantastisk, og den anden er, at den holder meget længere. Den holder simpelthen til flere fisk. Sådan sætter den solidt på. Så kører vi lige lidt der. Så kan vi se, om vi kan klippe det af, uden at klippe det hele i stykker. Sådan. Så fester vi det lige ordentligt. Sådan. Så kører vi bare den op der. Så kører vi ind den sorte. Sådan. Der er det tid for at køre ind den sorte foamen. Ja, jeg klipper dem jo cirka i 4 mm tykkelse. Hovedet er lidt mere kløn at sætte på. Den må man sætte på den anden vej. Der. Sådan. Det gør ikke noget, der er lidt klumper sådan endnu. Det bare hjælper fluen til at flyde lidt bedre. Og det samme her med at fugte fingrene. Kør det tæt på. Sådan. Og hovedet skal være bitte lidt mindre end baggrunden. Og hvis du ser, jeg kører ligesom, hvis jeg overdriver, sådan over, bitte lidt over sådan, og så strammer ned. Og det gør jeg også på bagkrum, for der strammer du ikke op foamen og ødelægger flydeevnen på den. Men stadigvæk så sidder den tæt og fint på kroppen. Den her er lidt mere tricky at klippe. Vi ser, om vi kan gøre det uden ødelægger. Det gik fint den her gang også. Så kører vi ind resten. Gør midterpartiet glat og fint. Sådan. Så kører vi helt over. Der. Der sætter vi et sort hackle. Lige rundt af sådan. Sådan. Så tager jeg 4,5 tørn. Det var 1. 2, 3, 4, og så en halv, sådan. Klipper vi den her banditten af, så, whip finish. Strammer op. Så tager jeg lige, skal vi se, den sad ikke helt ret på sådan der, så tager vi lige og klipper bundfjeren af, så spinder den ikke. Nu spinder den ikke i vandet. Hvis du ikke gør den sådan der flad, så risikerer du, at den spinder op hele
fortommen. Det gælder de fleste fluer også. Så klip dem flade i bunden, så slipper du, at de spænder op. Så her har du simpelthen en trigger mapper. Akkurat denne her version synes jeg er veldig fin. Den har en skikkelig lysende bagkrop, som virkelig frister den mest irriterende øje til at tage. Så jeg håber, du kan bruge det til noget. Jeg ønsker dig en fin dag videre. Hej da.